Hej alle sammen. Nå. Okay. Kan vi ikke godt please på det med? Jo. Okay. Det er nogle gode tidspunkter, vi skal til at filme på. Vi skal fucking have det hele med. Nu kom vi i gang. Vi beholder det hans. Nu har jeg advaret dig. Okay. Og hvis I hørte dagen sidst på skolen, så var det cool gamer hans. Nej, det var ikke tis, det var vand. Men så var det vand. Det var bare lidt dejligt frisk mineral. Den. Ja, okay, men lad os komme til sagen. Vent, rødderne virker jo ikke. Hvad? Det virker der, skal du se. Jeg har vand herinde. Kan du se vand? Kom nu, Mads! For satan! Okay, det kan jeg godt høre. Nå. Okay, men det jeg skal tale om lige nu, det er noget i Team Fortress 2. Det er et våben, som hedder Soda Popper. Før der gav det der mini-crits, når det var, du havde fuld hype. Men nu giver det der bare 5 ekstra hop. Jeg ved ikke, hvad du skal bruge det til, men jeg kan bare lige at bruge det. Så har den også hurtigere reload speed. Den har også kun 2 skud, og så skyder den også hurtigere. Det er lidt det eneste, der er til den. Jamen, vi ses. Ja.